arbejdsmiljøbus er på besøg hernede hos Leikende her i Ringsted. Ja. Og det er vi, fordi at I har haft nogle udfordringer omkring adgangsveje og etablering af dem. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvordan I har grebet det andet? Jo, det kan jeg godt. Vi har jo en på det første grund, og det er en meget skrånende grund, og meget ler i jorden ude, så vi kunne ikke dræne vandet væk. Og vi snakkede lige kort om, hvad gør vi, fordi vi er nødt til at få løst det her. Og vi fik bygget de her traditionelle trædler, som mange kender ud af 2-4. Og for at vi ligesom kunne genbruge det her, snakke om, om der var noget, vi kunne gøre anderledes, så valgte vi at lave det trykimponeret træ, og så vendte vi brædderne om. Fordi vi tænkte, det var sgu da også nemmere, at man kunne køre som det samme med en maskine, i stedet for den traditionelle måde, man får dem lavet på. Og det har været en kæmpe succes hernede. Folkene de kører selv rundt og flytter det, når det er sådan, det skal væk. Jeg skal stadig lægge det på plads, men det er jo så, hvad man kan forvente. Men det går faktisk rigtig nemt. Hvad siger folkene sådan generelt om det? Er de glade for, at de har lavet de her adgangsveje? Og bliver de brugt så også? De har været rigtig glade for det. Der er en, han siger, at der er forskellige løsninger på det, og han har kaldt det her for en guldløsning. Og det er jo glad for. Det er positivt. Så selvom I har brugt noget tid på det, for det kan vi jo godt være ærlige at sige, det har I jo gjort, men der mener du, at den tid, den kommer godt igen? Vi har vundet ved det, også fordi der er nogle af håndværkerne, de har sparet tid ved at skulle gå rundt omkring bygningerne, når de går og arbejder, og kunne faktisk bruge det fra en arbejdsposition af, selvom det kun var midlertidigt til at kunne gå og forberede deres arbejde. Så det har virkelig gik godt ud. Udover det her med adgangsvejene for håndværkerne, så er I også ved at etablere for det kørende trafik, og der ligger I også noget ud. Kan du ikke prøve at forklare, hvad det er? Jo, det er rigtigt. Vi får kørt knust tegl ud over det hele, og det virker jo som et meget bedre drænlag end leren, der er derude nu. Og når det først er lagt på, så bliver vandet lidt ind til omfangsdrænen derude, eller i faskinerne, som bliver lavet derude, og så har vi slet ikke noget overfladet vand tilbage. Så det har I haft gode erfaringer med, når I har kørt de her ting ud? Helt sikkert. For de her ting lagt i jorden, for tegnet på at være så hurtigt som muligt, det har været super godt. Alle de her adgangsveje til gående, som I nu har lavet ud af det her trykimponerede træ, det er jo så meningen, I vil genbruge det på jeres næste projekter og fremtidige projekter. Ja, lige præcis. Ja. Okay, hvad er det så, der skal til, for at man kommer i hus med at etablere det, I har gjort her på pladsen? Jamen, det er jo først og fremmest, at det er vigtigt, at du har en organisation, som bakker op om det her, og villig til at bruge de her kroner og ører indledningsvis, sådan at man kan få skudt i gang. Og så er det jo også godt, at man har nogle entreprenører, der er indstillet på, at det her det er noget, der skal, der er en udvikling og noget, der skal bearbejdes hele tiden.